Hej, det er Mads Mikkel Kjærgaard Christensen, og jeg vil bare sige, at jeg har sendt en ansøgning, og jeg håber, I ser den. Jeg er jo 21, som jeg har sagt i videoen. I må undskylde mit kamera. Mit selfie-kamera er lidt sløret her for tiden, fordi jeg bruger min frontskærm utrolig meget. Men udover det, 21 år gammel, jeg bor her i byen. Jeg bor ret tæt på Rådhuset, så transport kommer ikke til at være et problem i hvert fald. Jeg cykler nogle gange faktisk forbi på vej i skole, og som sagt i skole, jeg går på UCH Grundforløb 2, hvor jeg er i gang med datatekniker, og jeg er færdig her til sommer, hvor jeg håber, jeg kan få en elevplads tæt på byen her, så jeg ikke behøver at tage alle mulige andre lange distance steder hen. Så jeg håber, I vil læse min ansøgning, og ja, I må have den.